Børn. Goddag, børn. Goddag, børn. Hej. Hej, børn. Hej. Hella. Hej. Hej, jeg hedder Johnny. Hej, jeg hedder Karen. Tak, fordi vi må komme. Jamen, det var så lidt. Hvor gamle er de børn her, der går De her? er 5-6 år. 5-6 år. Ja. De er lige før, de skal i skole. Det er nemlig skolegruppen, vi har her. Ja. Det er skole. I er de store børn. Yeah! Er I alle sammen rigtig glade for Johnny? Du bliver helt rød i hovedet. Ja, men altså, det er min gruppe, dem her. Hvor længe har du haft dem? Ja, jeg har skiftet blæ på rigtig mange af dem. Når nu man ser dig her, og der er så mange kvinder, og rundt omkring i institutionerne er det typisk, at der ikke er ret mange mænd. Det. Hvorfor er der ingen mænd, der vælger det her fag? Så få som der er. Jamen, det er fordi, at det handler om omsorg, og det ikke er en maskulin værdi. Men det handler så også om alt muligt andet i dag. Altså, det er jo ikke bare at have børn på skødet og sådan nogle ting. Problemet er jo så, at der er nogle institutioner, der sætter forbud op, for at mænd må have børn på skødet. Ja. Og det vil sige, at mænd har en... Jeg snakker lige, ikke også, Anna? Jeg snakker lige. Jeg tror, mænd, de skal både bevise, at de kan alle de pædagog og være omsorgsfulde, og de her ting, men de skal også vise, at de er mænd, fordi hvis de ikke viser, at de er mænd, så kan der godt opstå en mistanke om, at de er et eller andet mærkeligt. Der er ingen mænd i børnehaven. Nej. Og efter Thomas Vinterbergs mesterværk Jagten, der er det farligste job i Danmark. Men det er jo også forfærdeligt. Man vil hellere med jægerkorpset til Afghanistan, man vil arbejde i en daginstitution. Der er jo store politiske lyster til, at man skal vedtage love om, at mandlige pædagoger ikke må røre børnene. Børnene må ikke sidde på skødet af dem. Og det er jo sådan en heksejagtagtig omvendt noget, hvor man pludselig gør mandens seksualitet til noget, der slet ikke kan styres. Og det er jo forfærdeligt, for det gør jo, at der netop pludselig ikke er nogen rollemodeller. Alle dem, der kunne tænke sig at være med til at kæmpe nu, de må gå ned i teaterrummet. Skal I med ned og slås? Er I sikre? Det er godt for musklerne. Godt. Og så er det alle børnene. Alle børnene, de har 3 liv. Og jeg har kun 1 liv, så det gælder om at få mig ned på ryggen, ikke? Godt. 1, 2, 3, kæmp! Nå! Nu må jeg jo lige få mig ned med nakken her, ikke? Nej. Så hey venner, vi stopper. Andreas? Slog du også hovedet? Ja. Det var fordi, du hovederne sammen. Må jeg se? Bliver du okay? Altså, hvorfor er det, man ikke slås med damer? Hvorfor slås man ikke med damerne? Fordi så kan man brække sin ben og brække sin ryg. altså, damerne brækker sin ben og sin ryg. Ja, hvis det er så gammelt. Ja. Det kan også være, at det er hellere Karens tur nu. Nej, Jeg tror, det faktisk er bedst at gøre sådan noget her med mænd.